elsker ostepops. Det er helt vildt. Det er klart prime-snacken. Oh my god, det smager så fantastisk. Tænk, at man kan få noget til at næsten smage ost på den måde, og det smager bare bedre af ost. Det er simpelthen, det smager så godt. Altså, nu er vi uden for min komfortzone, ikke? Uden i offentligheden. Jeg går og spiser ostepops. Hvad hedder sådan en kantinebakke, du har spændt fast i min mave? Jeg tror, jeg er lidt mere bevidst omkring, hvordan jeg ser ud og spiser dem her.